Ja, det var det da. Værsgo. Shooter ready? Stand by. Åh, ja. Den er slet ikke højt nok, det der. Okay, vi har ikke lige det første. Impact! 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 Men så alligevel til nogle match. Det var lige før, det var dobbelt-tabs her. Ja, det var det. Impact! Skal vi se, om han kommer nu? Og din timer? Og jeg fik aldrig en knap til at væk på mig. Impact! Impact! Fuck, jeg er en idiot. Impact! Sej! Ej, hvor er jeg godt. Ja. Har du sat Jeg var bare inde i settings, hvor den stod på 120.